Dansk før breakthrough. Minitest om familie. Mohammed. Hej Mohammed. Hej, Hvordan går det? det går fint. Mohammed, er du klar til minitest om familie? Ja, Det lyder godt. Okay. Værsgo, Mohammed. er hun gift? Ja, Hvad hedder hendes mand? Jakob. Hvad laver hendes mand? Han er kunstmaler. Hvor kommer hendes mand fra? Han kommer fra Holland. Har hun børn? Ja. Hvor mange børn har hun? Hun har 3 børn. Hvad hedder de? De hedder Anton, Carla og Bibi. Hvor gamle er de? Anton er 15, og Carla er 25, og Bibi er 20. Har hun søskende? Ja. Hvor mange søskende har hun? Hun har 3 søskende. Har hun forældre? Ja. Hvad hedder hendes far? Han hedder Hans. Hvad hedder hendes mor? Hun hedder Johanne. Hvad laver hendes far? Han er revisor. Hvad laver hendes mor? Tak skal du have. Det er okay. Det er rigtig fint, Mohammed.